19. december. Vi stod nede i gården som aftalt og ventede på onkel Rafik og vagtuniformerne. Tanja og mor kunne ikke være med, for de skulle begge på arbejde, men far havde i stedet fået overtalt Fatima. Christian der er rundt på rundt i Jacobsen, Mr. Katanka, Herr Vibrandt, Kasim, far, Tarik og jeg var i hvert fald klar til at redde julen. Vi manglede bare onkel og ikke mindst uniformerne. – Den søn er et æsel til Rafik. Hvor bliver han af? – fnyste far og kiggede på sit ur igen. – Jeg er et og jeg fryser altså også, sagde Christian. Og al den sne og kugle er altså ikke så fjong for mine bihulemander. Jeg tror altså lige, jeg må varme op og lave næseskyldning og spise lidt glid, så jeg får varmen, ikke? – Luk nu for alt den vitaminsnak, hippie, og koncentrer dig. Vi skal i krig, sagde Havibrandt. Hey, hey, mand. Yankee gå home, man, siger jeg bare. Det er da forbudt at gå med kniv, er det ikke? spurgte Christian. I det her Vibrandt hæv en kæmpe stor kniv op af inderlommen og svingede den rundt for næsen af ham. Ja, den er nu lidt vemmelig, sagde far. Visse vasse, alle gæveprægtige og hederlige mænd går med kniv, sagde herr Vibrandt. Men jeg synes nu, det er latterligt og kyllingeragtigt at gå med kniv, sagde Fatima. Her Vibrandt nåede ikke at svare, før vi hørte lyden af onkels knallert, der kom drønende ind gennem porten til vores skov. Bag på knallerten stod en kæmpestor papkasse. At det var sgu også på tide, sagde far surt, da onkel hoppede af. Ja, ja, men der var altså lige nogle problemer, ikke? sagde onkel. Det var altså ikke helt så nemt at få adgang til vagtuniformerne, for dem havde Stein skulle lånt ud. Jeg sværger, mand, det gør jeg i din hoved lige nu. Kom med den der uniformer til mig, og lad os komme ind og nakke ham, den der svin, sagde Kasim. Ja, mand, lad os komme i gang, mand, sagde Mr. Katanka. Ja, mand, fed stemning, og lad os så komme i gang, sagde onkel og åbnede papkasserne. Nå, men jeg fik nogle andre uniformer i stedet. Se bare her. Ingen sagde noget. Vi stod bare og stirrede. Ja, er det ikke fedt, sagde onkel og smilede hele femøren. Øh, onkel, er det, hvad jeg tror, det er? spurgte jeg. Sig mig engang, din sindssyge grønlænder. Tror du, at vi bare sådan kan gå i krig og redde julen, ført julemandstragt? Har du nogensinde set den her gå i krig i julemandstragter? Har du? Har du? råbte her Vibrandt, som var blevet ildrød i hovedet. Øh, ja, måske har jeg, svarede onkel. Måske. Hvad snakker du om måske? De går måske i krig i Pakistan i ført julemandstrakt. Og de går måske i krig i Jabalastan i ført julemandstrakt. Men det gør jeg sgu ikke, skreg Herr Vibrandt. Øh, vi er jo fra Indien og ikke Pakistan, viskede far. Men Herr Vibrandt hørte det ikke, for han stod bare og hoppede på stedet, mens han råbte og skreg. Det er måske ikke helt så tosset med de kostymer, for jeg tror, det bliver nemmere at komme ind på rådhuset, sagde Fatima. Fatima har totalt ret. Vi siger, at vi skal ind og holde jul. Der er aldrig nogen, der falder mistanke til en flok julemænd, sagde jeg. Ja, det var præcis også det, jeg tænkte fra starten, tilføjede onkel. Selvfølgelig var det det, onkel. Nå, men Iqbal og Fatima har fat i en god plan der. Der er nemlig ingen vagter på rådhuset, der kan finde på at stoppe en flok julemænd, sagde Tarik. Eller en juledame, grinede Fatima. Det kan jo også være, at vi alle sammen kommer i en fantastisk julestemning af det, sagde farglade. Ja, man, jeg kan mærke den julestemning nu, man. Let's go, man, sagde Mr. Katanka. Ja, jeg ved nu ikke, det virker som en rigtig, rigtig dårlig karma, og alt det der julenåde, hvis det ikke lige mig, det giver altså lidt luft i mausen, synes jeg, sagde Christian. Jamen, Christian, det er også nyt for mig, men vi er jo sammen om det, ikke, sagde Fatima beroligende og tog Christian i hånden. Vi hoppede i hver sit julemandskostyme og hjalp hinanden med at få et hvidt skæg på. Også Christian, selvom man ikke lige synes, at det var ham. Det synes Kasim og herr Vibrand nu heller ikke, men de ville nu alligevel gerne være med til at redde julen. Jeg svæver for hårdt nu, mand. Jeg bliver big time nakket for hårdt af de andre homie, hvis de ser mig i den her fucking juletøj her, sagde Kasim, mens vi krydsede blokersplads. plads. Der var heldigvis ingen, der genkendte hverden Kasim eller os andre, men folk gloede godt nok, for hvis der var noget, som var et sjældent syn på Nørrebro, så var det en flok julemænd. Koran, jeg fornøjer i jeres gloning på mig, mand. Hvad sker der for jer? Har I aldrig set en araber som julemand, mand? Man? råbte Kasim til nogle piger, der var ved at dø af grin. Nede på Nørrebrogade hoppede vi på linje 5 af mod Rådhuspladsen. Alle i bussen tav, da vi steg ind. Og selv buschaufføren blev så forbavset af en helt glemte at tage betaling for turen. Da vi nåede Rådhuspladsen, steg af, og gik i samlet flok op mod rødhuset. Okay, er I klar på, hvad vi skal gøre? spurgte jeg, da vi stod foran den store bygning. Alle rystede på hovedet. Øh, ne, ikke helt, svarede far. Okay, men nu skal I høre. Der er garanteret super mange vagter, som holder øje med, hvem der kommer ind på rødhuset. Det er jo ikke aller en der bliver lukket ind, når dronningen er på besøg. Vi prøver at komme ind og få et overblik, og så er det bare ned i kælderen, sagde jeg. Jamen, vi kan da ikke bare gå ned i kælderen, kan vi? spurgte far. Nixon, men det kan vi, når koncerten går i gang. For så er alle helt sikkert dybt koncentreret om koret, og så lister vi ned, sagde jeg. Okay, supermand, men hvordan får vi flere ton julepynt ud fra kælderen og tilbage på gaden? På din onkels knallert måske? Det har du ikke tænkt ordentligt igennem, hva'? Det skal man, når man drager ud på Christogt, sagde vi Det har jeg faktisk tænkt igennem. Vi snupper nemlig de tre store lastbiler, som svinet bruger til at nakke julebønden, sagde jeg. Alle kiggede frem og tilbage på hinanden og nikkede så til mig. Vi rankede vores julemandsrykke og bevægede os hen mod hovedengangen. Der var fyldt med politibiler og store sorte biler, som dronning og hendes folk sikkert var blevet kørt ind til rådhuset i. Der var også masser af vagter og politifolk, der holdt øje med alle, der nærmede sig rådhuset. Vi gik op ad trappen til rådhusporten og nærmede os vagterne i døren. Øh, julemænd, hvad skal I? spurgte vagten mistroisk. Øh, goddag, her, vagt. Vi skal ind og lave julehygge, sagde jeg og prøvede at lyde vildt overbevisende. Vagten kiggede ned på sit papir. Julemænd, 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 sagde han til sig selv, mens hans kugle pendlede ned i papiret. Nej, I står ikke på listen, så I kan ikke komme ind. Og kom så afsted med jer, for dronningen er i huset. Og hun er ikke hvem som helst, vel? Øh, tjek lige under kor. Jeg gør det, for vi står under kor. Vi skal synge for dronningen, sagde Tarik. Vagten kastede et blik på Tarik. Øh, jamen, nu skal jeg lige se efter. Kor, kor. kor. Hov, oh, I er jo krydset af, sagde han. Ja, ja, det var jo tidligere, men vi var lige ude at gå en tur, inden vi skal synge, ikke du ved? Nærmere, den slags, sagde jeg og smilede. Ja, det er jo faktisk et brud på reglerne at lukke jer ind igen, så det er jeg altså ikke helt sikker på, at jeg kan, svarede vagten lidt usikkert. Jamen, så er det altså også din egen skyld. Så må du altså personligt fortælle dronningen, hvorfor hun ikke kan få sin årlige julekoncert, sagde Fatima. Ja, mand, du får problem med kvinde Margareta, mand, sagde Mr. Katanka, der havde tændt en af sine hjemmerullede grøntsagsmøger. Valder du bliver sgu for hårdt af den der dronning, mand, sagde Kasim vagten blev super nervøs og endte med at lukke os ind. Problemet var bare, at han også insisterede på at følge os helt hen til scenen. Koncerten var i fuld gang. Rådhushallen var proppet med fine gæster, og helt oppe forrest sad dronningen. På scenen stod et drengekor og sang julesange. Vi fulgte vagten om bag scenen. Fuck, man, fuck, man, hvad gør vi? spurgte Tarik. Der var vagter overalt. Jeg kunne ikke lade være med at tænke på, om det var svinet, Årborgmesteren og politidirektøren, der havde fået sat ekstra vagter ind. Ikke fordi dronningen kom, men fordi de var bange for, at vi ville vende tilbage. Sig mig lige en gang, hvad i alverden laver I så her altså? Koncerten er altså i fuld gang for søndag, viskede en mand i lyserødt jakkesæt og hvide sko til vagten. Hej Claus, viskede vagten. Det er dronningens eget julekor. De skal op og synge. Hvad siger du, menneske? Jamen i himmels navn. Hvorfor er jeg altid den sidste, der får noget at vide, når kongehuset ændrer deres planer? Det kan de simpelthen ikke gøre mod mig. Nå, men så må jeg vel overtage dem, viskede Claus med et opgivende suk. Det er altså jer næste gang. hvordan skal jeg så præsentere jer? Hvad vi I synge? Ingen af jer skulle sige noget. Vi stod fuldstændig lammet, mens alle vagterne bag scenen stirrede på os. Hallo altså, hvad hedder jeres gruppe så? Og hvad vi I synge? Kom så, tjep, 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 tjep sagde Claus. Øh, jeg svæver, hvor vi hedder gasserstribens og sagde Kasim. Jamen altså, hørte jeg må helt rigtigt, spurgte Claus. Øh, ja, og vi vil synge faktisk den der danske julesang, der hedder Glade Jul, sagde far og smilede. Det andet kor sluttede deres sang i samme øjeblik, og hele salen klappede, så det rungede. Claus fløj op på scenen og takkede drengåret. Øh, hvad tænker du på? spurgte han vibrant. Det er jo den danske dronning, nationens samlingspunkt for helvede. Jamen, vi har jo øvet glade jul. Har du helt glemt det? Det gik jo fint, det sagde du jo selv, sagde far. Hey, man, jeg kan ikke synge den sang, men jeg kan synge reggae, man, sagde Mr. Katanka. Øh, nej, nej, øh, du skal bare danse lidt af jeres kinte-stamme-dans, øh, så går det nok. Øh, dronningen har jo været i Afrika mange gange og elsker de sorte, øh, så dans, min ven, dans for dronningen, sagde Herr Vibrandt. Jeg sværger koran, jeg danser ikke en meter for jer, sagde Kasim. Slap helt af, Kasim, sagde jeg. Du laver sgu bare de fedeste beatboxlød ud af munden, mand. Kom så op på den skide scene og vis de vide, hvad du kan, mand. Det var Kasim selvfølgelig helt med på. Øh, hey, mander, øh, kan jeg så ikke lave en indisk uh, samsarter-tempeldans? spurgte Christian. I det samme holdt publikum op med at klappe. Og så mine damer og herrer, hendes majestæt dronning Margrethe den andens helt eget julekor. Øh, Gazastribens julimænd, tag godt imod dem, sagde Claus fra scenen. Vi gjorde det, og vi gjorde det godt. Vores julekor rykkede for hårdt. Dronningen var helt op at køre og stod op under vores nummer og klappede helt vildt, mens hun vuggede fra side til side, ligesom Mr. Katanka gjorde på scenen. Her Vibrandt, Fatima, Tarik, far og jeg sang glade jul, så det runkede i mose. Kasim gav røvfuld med sin beatbox, og Mr. Katanka og Christian rykkede for hårdt med sin indiske tempeldans og afrikanske steppedans. Vi var de vildeste og de bedste. Men vi kom ikke så meget som i nærheden af kælderen, for der var vagter overalt.